Nej, man kan nok ikke rigtig sælge skolebestyrelsesarbejde som noget med sexappeal i. Til gengæld er der masser af indflydelse i det. Og hvad man vil bruge den indflydelse til, det er faktisk meget individuelt. Men hør lige, hvad et par få udvalgte har tænkt om den opgave. Jeg hedder Lene. Jeg meldte mig ind, fordi jeg gerne ville være med til at udvikle og fortsætte det gode arbejde med trivsel. Det økonomiske, hvad pengene skal bruges til på skolen, det er også ret spændende. Hej, jeg hedder Peter. Friskolen er et sted, hvor der er højt til loftet, men også hvor vi som forældre i skolebestyrelsen får lov til at være med og skabe et rum, hvor vores værdier kommer til udtryk. Jeg hedder Charlotte. Jeg har valgt at skal være med i bestyrelsen på den nye friskole, fordi jeg gerne vil være med til at sætte præg på deres skolehverdag. Det skal ikke kun være deres skole, men det skal også være min skole. Jeg hedder Katrine, og jeg sidder i skolebestyrelsen på 3. år nu, fordi jeg godt kan lide at være med til at lave skole sammen. Sådan at jeg har en stemme ind i vores allesammens skole, og kan være med til at præge den i nogle gode retninger. Jeg hedder Per, og er i dag bestyrelsesformand herovre på skolen. Jamen, du får en indsigt i, hvordan den drives, ikke? Også du har indflydelse på den hverdag, der er dine børns. Så med den indgangsvinkel, så sidder jeg her i dag. Ja, sexappeal eller ej, så har du muligheden for at komme i skolebestyrelsen. Og på den måde kan du være med til at sætte dit helt personlige præg på den nye friskole.